Jeg hedder Jakob. Og jeg hedder David. Vi skal snakke om nogle chilier. Det her, det er din jalapeno. Det er ikke nogen sylte, men det er en helt almindelig. Så er noget til ret hvidt. Og det er sådan en mellemstærk. Den ligger i midten. Det her, det er en... Det er en stærke, det er en habanero. Og ja. Ja, David. Skal vi ikke tage den her? Jo, det kan vi godt. Det er en grøntsag. Her. Tak. Skål. Skål. Den krasser med i halsen. Hvordan smager den?